Der er jo fest på alle hylder der. Det må man sige. Det er meget skønt. Sikkert en melodi, og sikkert et foredrag, og sikkert en tekst. Det er okay. Bare, den sidder lige skabet. Ja. Sådan er det bare. Gjorde de elsker, ja, det blev vi dog. Det er en stærk linje, må man sige. Det er meget sjovt med Søren Ulrik Thomsen, der kalder den for kulturradikalismens salme. Ja, det kan man også godt kalde. Og det er jo meget præcist sagt. Det er alvorlige sager, og det er meget følsomt. Men det er også usentimentalt, er det ikke? Lidt altså, sentimentalt er sentiment er der. Lidt sentimentalt men... er det. Det er det. Nej. De kulturradikale kan også være sentimentalt. Det er bare på en anden måde. Men, okay. men det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Blandt andet er melodien drivende sentimental. Og foredraget er sentimentalt. Men det gør ingenting. Den er god nok. Jeg synes, du har uret. Ja, ja. Man kan ikke have ret hele tiden. Nej. Nej. Du prøver på det. Men det får ikke hjælpe, Larsen. Nej, jeg synes, at Liva netop gør det meget nøgternt. Altså, hun savler ikke på den. Hun leverer den. Ja, ja, men jeg siger, hun går på kanten, og det er det, jeg godt kan lide, men jeg synes, hun er sentimental. Eller nej, ikke sentimental. Nu væk med det ord. Hun er følsom. Og det er en følsom melodi. Og det hvad er lige på kanten af det sentimentale, som Chaplin gør. Og det er også et interessant sted at være, ikke? Men sentimentalt eller ikke sentimentalt, men følsomt er det da. Okay. Ikke? Og det gør ikke, det er mig officielt spor, for det er ægte. Og det er det, der kommer an på, det er ægte. Ikke? Det, der siger også med det sentimentale, det er, det ikke er ægte. Det er påtaget, ikke? Men er det også religiøst, apropos Søren Ulrik Thomsen og denne salme? Jeg vil jo hellere sige, at det er, som der står, de, der siger noget andet, altså om den metafysiske mulighed for et evigt liv, eller hvad du nu vil, som kristendommen jo blandt andet tilbyder, udskriver veksler uden underskrift, ikke? Fordi ingen kan fortage, det handler om tro. Det her handler i og for sig ikke om tro, men er en konstatering af, at sådan forholder det sig, og det må man indrette sig på. At der er ikke mere at komme efter, når du bliver puttet ned, og de banker låget på. Færdig. Slut. Det er der ikke noget om, Rysbjerg. Det ved man da ikke noget om. Det ved man da ikke noget om. Det ved jeg. Hvor ved du det fra? Det tillader jeg mig at vide. Ja, det må du se om, så er du bedre ved. Med min guddommelige indsigt. Ah! De frække fyre. Det er de amager-drenge der. Det kan vi så også måske trøste os med, eller lade det så stå hen. Nej, hvorfor skulle vi trøste os med? Far, jo, fordi der er jo masser af mennesker, der gør. Jamen ved du hvad, jeg synes, at kristendommen store fejl, det er, at den lover noget bagefter. Det er det, jeg godt kan lide ved buddhismen, at den lover ikke en pind. Og det synes jeg er skønt. Man kan godt opføre sig ordentligt, uden at tro på vor Herre. Man kan også godt tro på noget, uden at man skal belønnes et eller andet sted. Hvorfor skal vi hænge de gamle dogmer der? Hvorfor skal, når man nævner over religion, så skal vi se Jesus på korset, altså, mand? Hvorfor skal det være Jesus på korset og Peterskirken og alle mulige malerier og den gamle mand med skægget op i himlen? Væk, altså. Det behøver det da ikke være. Det kan da godt være en abstrakt størrelse, som vi ikke har en pind forstand på, men som bare poetisk fornemmer.
Og jeg mener, nu vil jeg lige til kulturradikalismen, eller til BH-sangen her, ikke? Altså, alle, der prikker, der findes mere at give os vækster uden underskrift, det ved han sgu da ikke noget om. Der synes jeg, kæden hopper af, for ellers synes jeg, at det er en pragtfuld sang. Men lige det sted, det har altid generet mig, og jeg har selv sunget den, og jeg siger ikke prikker, jeg siger alle, der siger, der findes mere, giver os væksler uden underskrift. For de der ord prikker, der bliver det sådan nedgjort, ikke? Men hvor konkret er det så for dig selv, Kim? Altså, hvor meget betyder det for dig at kunne tro, at der måske er noget? At de perioder, hvor jeg ikke tror på Gud, det har jeg det ikke godt med, altså. Det er sådan, at jeg er indrettet, ikke? Og det vil sige, at selv de perioder, hvor jeg ikke tror på Gud, der prøver jeg da på at gøre det, ikke? Altså, om ikke andet, ikke? Ellers, jeg tror ikke, jeg kunne spille musik, hvis jeg ikke har troet på et eller andet. Det tror jeg sgu ikke, jeg kunne. Hvad for en Gud? Jamen, det ved jeg da ikke noget om. Hvad for en Gud? Du siger selv, de perioder, hvor jeg ikke tror på Gud, ja, har jeg det dårligt. Ja. Ja. Så må der jo altså være et eller andet Guds begreb i din bevidsthed. Så lad mig sige det på den måde. Hvis ikke der er Gud, så er det for mig Desolation Row. Så er det ingenting. Det er the nothingness. Det er bare det kolde, uendelige rum. Som, altså i den der rødder, den der, der gik som fjernsynsserie, bogen af Alex Haley der, ikke? Der er der en scene, og det passer lige til mig. Der er han har fået en nyfødt datter, hun er lige blevet født, så tager han og svøber hende i klude, og går ud under den åbne afrikanske himmel, og så siger jeg til hende, det er det eneste, der er større end dig. Og det andet, jeg kan ikke forklare det bedre.